sker, måske en dag du frygter, at hvad skæbnen bestemmer, der skal ske, det er hent, at nogen flygter. Men vejen er kort, så vidt jeg ved, imellem had og kærlighed, vi synes, at alt er hent os før. Og dog, så vil vi altid spørge, ske for den. Er det nok de håb du har? Hvem kan give mig svar? Leve hvert sekund, tag det godt som sted. Og måske, men hvis du håber, må skæbnen hjælpes lidt på vej, for ellers bliver svaret nej. Måske bliver drømmen virkelighed, men ingen her på jorden ved. Hvad vil ske for dig?